Hej så sammen. Så er det blevet tid til noget flyttelok. Og lige nu står jeg heroppe i vores nye hus, og ja, som I kan se her bag ved mig, der har vi det. Så det her, det er simpelthen huset, vi flytter ind i. Ja, der er ikke så meget at se lige nu. Altså, vi har udvendigt her rundt, og så har vi en lille forhave. Nu ser der stå gamle Bailey. Og så her om bagved her, så har vi så vores stue, der kommer til at gå herind igennem her. Og med have, så skal vi se, om vi kan komme om. Vi er jo fuld gang med, og min trailer står her allerede. Så har vi en lille have med terrasse, hvor vi skal regne med, at vi kommer til at sidde og hygge os. Og stor vinduesparti ind til stueområdet, og herover der er noget værksted, og redskabsskur der er herinde. Og så har vi to tumlinger af hunden, der simpelthen nyder. Det. Og så har vi så bagsiden af vores nye lille hus. Så det er sådan set det, der kommer til at foregå nu, det er, at vi skal i gang med at rykke ind stille og roligt her. Så, men som I kan se, det er jo lækkert. Og så får vi en der lille flagstang. Så det var lige en lille update til, hvad der foregår. Den her video, den er optaget på mobiltelefonen, så den er ikke redigeret. I får den rå. Og så er der så egentlig ikke så meget andet, fordi som sagt igen, jeg får ikke nogen internet, før vi flytter 100% ind her op i det her hus. Og der går alligevel 14 dages tid, før vi er inde. Så vi har mange ting, vi skal ordne. Jeg skal have trukket kabler og alt muligt andet, og få der net, og pludselig skal vende på internet, der først kommer. Så, men jeg håber, I bærer med mig. Der kommer flere af de her små videoer her under flytningen, og så ses vi.